What's up? What's up? Mit navn er Max, og i dag der skal vi ind i en lidt alvorligere video, end hvad det plejer at være. Inden I fortsætter på den her video, så er det rigtig, rigtig vigtigt, at I ser morgens video. Ellers vil den her video give mening. Der er et link i beskrivelsen. Du har 5 sekunder nu til at sætte den her video på pause. Gå ned i beskrivelsen, tryk på den og se videoen. Ja, nu er der kun dem tilbage, der har set morgens video. I morgens video, der siger han, at han er homoseksuel. Det er ikke noget, der kom som et chok for vores familie, fordi vi fik det at vide helt tilbage i 2016 eller sådan noget. Så det var ikke noget, der kom som et chok, da han lavede videoen ud. Det her med, at han har kommet frem med, at han er homoseksuel, det har eksploderet helt ekstremt. Ikke helt ekstremt, men måske det er eksploderet lidt. Den video, han lavede ud, den har fået rigtig mange visninger, og han har fået rigtig meget omtale ved det. Heldigvis positiv omtale, hvor folk støtter ham, og folk ikke ser ham som en anden person, end det han var før. Bare fordi han er homoseksuel. Jeg ved i hvert fald, at Morten, han har haft sådan her i mange år, og det er noget, han har holdt inde i rigtig lang tid. Jeg ved, at det var en fryd bare at komme ud til vores familie med, at han er homoseksuel. Det ved jeg, at det var noget, han... Det var sådan første step, og her et halvt... Og 2 år senere, der kan han nu komme frem med det på YouTube, og alle hans følgere ved nu, hans inderste hemmelighed, hans rigtige personlighed. Jeg ved, at Morten, han får en skala til 1-10 af, hvor lykkelig man kan blive, da han 10. Jeg ved også, at Morten, han var bange for, at vores familie ville give ham ryggen eller sådan noget, og vi ikke ville snakke med ham mere. Men altså, i min verden, der hører det ikke sammen, at familie, de giver hinanden ryggen, på grund af sådan en lille ting. Nu gør jeg sådan her, fordi, altså, der... Ja... Og jeg kan lige så godt bare lige sige nu, det her det bliver en snakvideo. Der kommer ikke til at ske sådan nogle challenge, eller jeg kommer ikke til at smadre min krop. Læn jer tilbage og bare høre på, hvad jeg har at sige. Efter morgens video er kommet ud, der har jeg fået en masse henvendelser om, om jeg ikke vil lave en reaktion på alt det her, og hvordan vi ser det for vores families øjne. Men det er det, jeg har været lidt inde på, at vores familie, vores perspektiv, det er, at det er Mortens liv, og vi støtter ham i, hvad han gør. Der er sgu ikke noget der. Og ja, jeg har også fået en enkelt eller to af dem her. Max, er du homoseksuel? Nej, det er jeg ikke. Hun har fået et opkald af Morten, som lød, som om han havde nedtur på, og han skulle fortælle os noget meget vigtigt. En halv time senere kommer Morten ind ad døren, og han kommer også... smilede den faktisk, som jeg nok husker det. Så giver vi en krammer og sådan lidt. Går vi hen til spisebordet. Sætter vi os over for hinanden. Du ved, rigtig seriøs med sammenfoldede hænder. Ja, Morten han har lidt svært med at få ordene ud og sådan lidt. Siger han det så, og så begynder han selvfølgelig at blive lidt sådan. Så er vi bare sådan, fanden Morten, er det bare det? Tror du, at kraftedeme kom sammen med nogle rockere nu, eller sådan noget? Jeg har også fået nogle spørgsmål om os som familie er bange for, efter morgens nyheder er kommet ud, om haten bliver større og sådan nogle ting. Altså, man hører tit om, at der er rigtig mange, der ikke kan lide homoseksuelle af en eller anden årsag. De føler, at det... Ja, jeg ved sgu ikke engang, hvad de føler. Nu lever vi heldigvis i lille moderne Danmark, hvor ens seksualitet, det har ikke den store virkning. Selvfølgelig har det en virkning, men ikke så slem, som det har været. Vi er bare alle sammen mennesker, så. Men altså, nu kan vi alle sammen gå rundt og leve sammen, som vi ikke har kunnet engang. Det er vi heldige over, at vi bor her i Danmark, når det gælder Mortens situation. Jeg laver kun den her video, fordi jeg har fået et par stykker, når jeg ser et par stykker, så rigtig mange, der ikke siger, om jeg vil lave en reaktion på det. Altså, det var så til videoen, men nu har jeg så set videoen, så det giver så lidt lortemening. Jeg tænkte, at jeg bare ville snakke om alt det her, og hvad der foregår inde i vores hoveder. Hvis du er homoseksuel, eller du døjer med et eller andet, nogle personlige problemer, ja, hvad ved jeg, det kan være alt. Og du ikke ved, om du skal sige det til dine forældre. Jeg tror, at jeg kan sige fra morgens vejen, at det var det værd at sige det til ens forældre, familie, bruder. Det hele har en lys, lykkelig ending. Jeg tror, vi har været det igennem, som skulle gå igennem. Jeg vil slutte af med at sige, at jeg håber, at I alle sammen støtter Morten i det her. Og jeg håber ikke på grund af hans nye nyhed, at folk ser anderledes på ham. Og altså, han er jo stadig Morten for helvede. Rita og Bubi og hvad fanden ved jeg. Men ja, vi er færdige.